Jeg står her med en underskøn kvinde, som til med er årets kvindelige studievært. Det har Billedbladets læser i hvert fald bestemt, at hun er. Årets kvindelige tv-vært, Ibi Støving, nomineret for første gang, og så kommer du bare og rytter bordet, om så må sige, hvad sker der her? Det ved jeg sgu ikke, hvad der sker, men jeg er meget overrasket, meget bæret og har allerede tudet selvfølgelig flere gange undervejs og er på mange måder, det troede jeg sgu ikke. Det må jeg sige. Men hvorfor? Hvorfor er det blevet dig? Hvorfor tror du, at læserne de er faldet for din stil? Det er virkelig svært at svare på. Jeg tror, jeg har lige siddet og snakket med Mikkel, jo, som også fik prisen for bedste mandlige vært, og vi er jo makkerpar derinde. Jeg tror, at måske noget med at være sig selv, måske noget med at formidle de her, vi er jo et aktualitetsprogram, og i stedet for, at det skal gå så sindssygt stærkt, som det jo gør hele tiden i den her verden, så har vi måske en ro omkring os, og noget med at være lige på og umiddelbart og tage det, som det kommer, i stedet for at være meget organiseret og sådan hardcore i måden at formidle nyheder på. Så måske er det det, at folk lige falder for, det ved jeg ikke. Hvis du skulle dedikere den her pris til nogen, hvem ville du så dedikere den til? Du er tavlig nu. Fordi den vil jeg dedikere til min mor. Nu, så det er sådan noget, ej, var du led. Sådan, så tudede hun igen. Nej, men det ville jeg, fordi at jeg savnede hende rigtig meget, og hun var en af dem, der sagde til mig, at hvis der er noget, man skal, også fordi det taber man næsten ikke på, så er det at være sig selv. Så kan folk lide det, eller lade være. Men så længe man er sig selv, så er det jo det første lag, og det er det, der er. Og hvis det virker, og det gør det åbenbart, så er jeg jo bare glad. Tillykke, Ibi. Tak. Tak. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.